Den knirker godt nok meget, den her. Jeg sætter lige min gave på bordet. Hallo? Hallo, er Pedersen? Hallo? Er der nogen? Hallo? Er der nogen? Jeg ved dig. Det er dig, jeg vil have i aften. Hvem er du? Så du vil have en dildo, mit barn. Lad mig se en med 3 og splinter. Der, den er rettig til dig. Denne her har jeg arvet efter min far. Er den så rugt? Jeps, prøv den. Kom nu! Nå, i dag? De dumme svin. Denne her. Den er lidt vild i det, men glat, når man først er inde med den. Ja, prøv den. Ja! I hvert fald ikke den. Den er for fræk. Du dør af denne her. Tag mig i værket, min dreng. Det var en joke. Prøv denne her. Så. Jeg skal mærke på den først. Tag den. Hold dog op med at skrige i min butik. Er du sindssyg i dit hoved? Giv mig den stav, dit dumme svin. Se, ved du hvad? Du ejer dig ikke til at prøve dette her dildo. Kun gamle mænd som mig. Har du forstået det? Hvad? Og en anden gang stikker jeg hele min arm op i røven på dig. Okay? Jeg håber, det er fisset ind i dit hoved. Hvad er det, du siger, min dreng? Det der lort. Jeg gider ikke at høre på dig mere. Har du fattet det? Apropos, har du set det nye spil til PlayStation 2? Man er Sega. Okay. Nå, det har det måske ikke været. Den er også til PlayStation 3. Hvis du kender det. Okay. Tag den alligevel, min dreng. Værsgo. Undskyld. Ses i sengen. Jeg har fundet en kæde til dig. Den er helt våd. Jeg har lært dig på det pinde, når vi holder på rotten. Vil du sige? Ja. Okay. Abracadabra. Wow. Vi har lidt guf, unger. Der er guf. Jeg har lort i en pose.